I om sundhed? Det vi mener i Venstre, det er, at man er ansvarlig for sin egen sundhed. Det vil sige, at man er selv ansvarlig for, om man vil ryge, om man vil spise sundt, eller hvad man vil. Vi mener selv, at man skal betale sine sundhedsregninger, og man selv skal tage ansvar for sit eget liv. I har valgt at kalde jeres finanslovsforslag for et sundt DK. Hvorfor? En af grunden til, at vi har gjort det er, at sundhed er noget, der fylder mere og mere i danskernes hverdag, og det er noget af det, som vi synes, der er rigtig vigtigt i Danmark. Og vi har valgt at sætte 1 milliard kroner af til at forske i kræft. Og noget andet, vi også har valgt, det er at få et større fokus på psykisk syge. Det vil sige, at hvis de ikke kan få den hjælp i det offentlige, som de har brug for, så skal staten betale for de ydelser, de så bruger fra det private af. Og de penge, de vil vi så finansiere fra ulandsbistand, så vi vil sænke. Vi vil dog stadigvæk være et af de lande, der bidrager mest, men vi vil simpelthen tage nogle af de penge fra andre lande til os selv. Tak for det. Det var så lidt. Jeg vil gerne fortælle lidt om Venstres ideologi, som er grundlæggende ud fra liberalismen, og hvilket tror jeg derfor på, at man lader sin egen lykkes med. Det vil sige, at de ting, man selv har kæmpet for i livet, der får man også selv sin belønning i sidste ende. Men her i nyere tid, der er det også blevet meget inspireret af socialliberalismen, hvilket gør, at de tænker lidt mere på miljøet og sundheden, som vi også kommer ind på senere i filmen. Og de vil derfor også mindske uligheden lidt mere, og blandt andet Lars Løkke, som var ude at udtale, at han så faktisk var for topskatten, hvilket viser, at man bekæmper social ulighed. Noget andet, det også er inspireret af, det er neoliberalismen, som er det her meget liberalistiske syn. Det er grundlæggende noget, som Liberal Alliance de er inspireret af. Men Venstre er også inspireret af det her med, at man virkelig er sådan en lykkesbrød, og der skal være en minimal stat, som faktisk næsten ikke eksisterer. Der skal være brugerbetaling og så videre. Så det er sådan Venstres ideologier, som grundlæggende er liberal, men som også er inspireret af nogle af de moderne ideologier.